Det her, det er Manienborg. Det er godt nok stort. Bemærk den 8-kantede gårdsplads. Hvor sejt. Vagterne må ikke bevæge sig. Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke få taget et billede med dem? Jo, lad os gøre det. Ved du forresten godt, at dronningen bor her? Ja, det vidste jeg godt. Ja, okay. Vi synes også godt, at slottet var 264 år gammelt. Ej, det vidste jeg ikke. Hvor interessant. Wow, se, mand, det er frihedsstøtten. Ja, og vidste at den blev opført i 1792, og det tog hele 5 år at færdiggøre den. Frihedsstøtten den står også i dag uden for Københavns, eller uden for Vesterbrogade. Nej, er det rigtigt? Fedest, mand, totalt dope. Frihedsstøtten er også bygget af bornholmske sandsten med en sokkel af norsk marmor. Jeg har også hørt, at frihedsstøtten skal ses som en sammenhæng med det politiske situation i 1790'erne. Ja, det er rigtigt. Jeg kan godt have et billede med den. Er jeg den eneste, der bliver sulten? Nej, mums. Jeg kan godt lige spise noget på Noma. Ved du godt, hvor dyrt det er? Nej, I menu kan sagtens koste 1.500 kroner. hold da op. Så er det her en stor cheeseburger menu, eller en stor pøf sandwich. Brun sovs. Yep, det er mums. Men skal vi ikke få taget et billede her alligevel? Jo, det er trods alt gratis. Noma fokuserer meget på det nordiske køkken. Okay, Ved du ellers noget om Noma? der står her. In an effort to shape our way of cooking, we look to our landscape and delve into our ingredients and culture, hoping to rediscover our history and shape our future. Kæft, det store lur. Der vidste du, at det viser både mellemeuropæisk tid og stjernetid og styrer 10 andre værker inden for astronomi og tidsregning. Øj, hvor fedt, man. Jeg kan bare godt vide, hvornår det blev lavet. Uret blev igangsat i år 1955. Hvorfor ser det så nyt ud? Det er fordi, det fik en omfattende restaurering i år 1995 til 1997. Nøj, men så er det bare ikke så gammelt, som jeg troede. Jeg troede, det blev lavet i 1965 eller sådan noget. Nå, jeg har fået et billede med det. Hey, prøv at se. Det er Det Kongelige Teater. Det ved jeg sgu da godt. Okay, siger du bare. Vidste du måske, at det har lagt på Kongens Nytorv siden 1748? Nej, det vidste jeg så ikke. Der kan sidde 1330 i Det Kongelige Teater. Hold da op. Det er halvdelen af, hvad der kan sidde i Gråkær Arena. Ja, der er både skuespil og ballet, opera og koncerter i Det Kongelige Teater. Fedt, mand. Bag! Skal vi ikke få taget et billede med? Hey, det er jo Tivoli. Ja, vidste du, at det rent faktisk er meget gammelt? Det blev grundlagt i 1843. Fedt, det vidste jeg slet ikke. Hvem har bygget denne karakteristiske bygning? Det er bygget af en mand ved navn George Carstensen. Det er faktisk også det eneste af Georges byggerier, der er blevet bevaret. Så har han da vist også skudt på Gøj med Tivoli. Ja, det har han vist gjort. Tivoli er Danmarks mest besøgte sted med næsten 4 millioner besøgende i år 2009. Og lige under de der 4 millioner, der var 90% af gæsterne, de var fra Danmark. Jeg vil gerne lige have taget et billede med dig, din flotte fyr. Så lad det gå. Hey, det er jo Tivoli. Ja, det er rent faktisk. I år 1955. Hvorfor ser det så nyt ud? Det er fordi, det fik en omfattende restituering i år 19. Jeg bliver helt sulten. Er en eneste, der bliver sulten, skal du sige.